Jeg hedder Finn Bylov, og jeg er den, der har ansvaret for køresikkerheden i Colas Danmark. Vi er en asfaltvirksomhed med 380 medarbejdere, og vi har 185 indregistrerede køretøjer, hvoraf hovedparten er varebiler. For os har det altid været naturligt at have en trafikpolitik, i det vores medarbejdere opholder sig meget af tiden ude på landevejene. Vi tilsluttede os for 5 år siden af det europæiske trafikcharter, hvilket betyder, at man forpligter sig til at gøre en særlig indsats for at redde menneskeliv på vores landevej. Vi har naturligvis oplevet trafikulykker gennem årene, også alvorlige ulykker. Vi havde blandt andet en, der kørte uden sele, som blev alvorligt beskadiget i bækkenpartiet, fordi han kørte i grøften og røven på siden og ind igennem nogle småtræer og var alt andet taget i betragtning utrolig heldig. Men heldigvis kom vi ud af 2010 uden ulykker med fravær. Med hensyn til vores skader, så evaluerer vi hvert uheld løbende. Og det vil sige, at lige snart vi har haft et uheld, så gennemgår vi, hvad der er sket og diskuterer det med den medarbejder, der har været involveret. Og vi informerer om det via intranettet, eller vi kan have det i plakatform, og så omtaler vi det i vores medarbejderblad. Med hensyn til trafikadfærd, der gør vi det, vi underviser alle vores medarbejdere. De skal igennem en hel dag med teori primært, og så skal de en halv dag på køreteknisk anlæg. Alle medarbejdere, de skal igennem en teoriprøve og en køreprøve hos en kørelærer, ligesom i det virkelige liv. Og her går det virkelig op for folk, hvad det vil sige at få et klip i kortet, fordi hovedparten dumper i teoriprøven, og en hel del dumper også i køreprøven. Det kan vi sådan set ikke bruge til noget, så derfor så evaluerer vi på alle de fejl, der har været i løbet af dagen. Og filosofien er, at det er bedre at forstå end at bestå. Og derudover så har vi fokus på naturligvis fart, sele og sprit, men også opmærksomhed i trafikken er noget af det, vi går meget ind for. Og også energirigtig kørsel. Det primære var egentlig at sikre vores medarbejdere en sikker dag i trafikken. Men sidegevinsten har heldigvis været, at vi ikke sparer omkostninger til reparation af vores køretøjer. Plus at vi har fået en reduceret præmie hos forsikringsselskabet. Og derudover så kører vi jo længere på literen også og slipper mindre CO2 ud. Og så giver det også et bedre image ud i befolkningen.